er historien om Hector og Achilles' kamp. Iliaden nummer 22. Iliaden 22. sang. Nej, Hector. Jeg har mistet så meget fætter og sønner. Du er min yndlings. Hvad i agt? Det skal jeg nok, fader. Jeg vil kæmpe stærkt mod den stærke Achilles. Achilles. Hector, jeg er kommet for at kæmpe mod dig. Du har dræbt min fætter på din grusomste måde, og for det skal du dø. Jeg er for ung til at dø. Athene, gudinde med de lignende øjne. Hvad laver du her? Er du kommet for at hjælpe mig? Ja, jeg er kommet for at hjælpe dig med at besejre den store, mægtige Hector. Jeg vil nemlig snyde ham og komme forklædt som min bror, så du kan vinde den store kamp. Kan det virkelig passe? Ja, jeg tager hen til ham lige nu. Okay. Han kommer nu. Hej Hector, min bror. Hej min bror Dephobos. Er du kommet for at hjælpe mig? Ja, jeg er. Du skal vende dig om at være tapper. Kæmp mod den store Achilles. Ej, okay så. Hvis du har gamblet så meget for mig, så lad os gøre det. Så vender vi os om og kæmper mod Achilles. Det er godt, min bror. Endelig fandt jeg dig, Hector. Achilles. Men jeg er her med min bror. Og nu vil jeg kæmpe mod dig til døden. Så kæmp mod mig, som en mand. Nu kaster jeg mit spyd lige i hovedet på dig. Ej, jeg missede. Dephobos, giv mig dit spyd. Dephobos. Hvor er du henne? Du blev snydt af guderne. Det var Athene, var det ikke? Det var det. Nej, min søn. Fader, undskyld mig. Vil du ikke love mig, Achilles, at når jeg dør, så vil du tage mit liv tilbage til trojanerne? Nej, mennesker kæmper ikke mod kødere. Jeg vil behandle dit liv på lige fod med hund. Nu vil jeg slet ikke gå tilbage.